Vi er i stenalderen, 4.000 år før vores tidsregning. Landbruget er kommet til Danmark, og befolkningstallet er steget. Jægere og nye bønder bor nu tæt på hinanden og kæmper om samme jord. Ved Lystrup Fjord har man fundet spor efter en jæger og en bondefamilie. Her er historien om et møde. Du er en del af historien. Du er jægeren Raku. Ja. Raku! Jægerfamilien overlevede mødet med de nye bønder og flyttede langt væk. Og senere blev de måske selv bønder. Et er sikkert. Bondestanden voksede, og efter et par hundrede år var danskerne blevet bønder. Danmark var trådt ud af jægerstenalderen og ind i bondestenalderen.